Kvinder, der beskytter sig med mild prævention, f.eks. p-piller, har mere end dobbelt så stor risiko for at ende med at forsøge at begå selvmord, og 3 gange så stor risiko for faktisk at gennemføre selvmord, sammenlignet med jævnaldrende kvinder, som aldrig har brugt p-piller og hormonel beskyttelse. Det viser en ny dansk forskning fra Rigshospitalet, der er blevet offentliggjort i det videnskabelige tidsskrift The American Journal of Psychiatry. Professor Øjvind Lidegaard, der står bag undersøgelsen, understreger, at de fleste kvinder godt kan tåle p-piller og andre præparater, men at en mindre gruppe kvinder bliver påvirket meget markant. Når man følger de her kvinder over i mange år, vi har altså gennemsnit fulgt dem i over 8 år, men nogle af dem har fulgt det helt op til 15 år, så kan vi se, at de ligger fuldstændig stabilt, og så snart de så begynder at bruge de her produkter, så stiger risikoen. Så det vil sige, at hvis en anden faktor skulle forklare, hvorfor kvinderne får en forøget selvmordsrisiko, så snart de begynder at bruge p-piller, så skulle den altså opstå præcis på samme tidspunkt, som de begynder at anvende p-pillerne. Og vi kan ikke rigtig forestille os, hvad det skulle være for en faktor, der skulle kunne forklare det. Og hvad siger de unge kvinder så til den historie? Lisbeth Davidsen, du er taget ud i virkeligheden. Kommer det bag den her forskning bag på de kvinder, som du har talt med? Altså, de synes i hvert fald, det er voldsomt. Jeg har taget på en uddannelsesinstitution, som ligger i Valby her i København, og her er der gang i fredagsbaren lige nu. Og de kvinder, jeg har talt med, de siger, hold da op, det var alligevel et voldsomt tal. Men lad os høre et par bemærkninger fra nogle af dem. Anne, lad os starte med dig. Hvad tænker du, dobbelt så stor risiko ved at bruge p-piller? Jeg synes, det lyder meget voldsomt. Jeg har selv haft nogle veninder, har ikke selv været påvirket af det, men har haft nogle veninder, hvor tårerne bare kunne løbe ned, bare der var rødt lys på cykelstien. Altså har været meget påvirket af det og har skiftet p-piller af den årsag. Har du selv overvejet at droppe dem? Ja, det har jeg helt sikkert. Og Sofie, du er jo en af dem, der simpelthen har besluttet, at du skal ikke bruge de her p-piller. Har det også noget at gøre med, at det påvirker humøret, eller hvad var det i dit tilfælde? Jeg tænker, i mit tilfælde, der er det måske ikke så meget lige omkring humøret, men der er det blandt andet min søster, hun er blevet ramt af noget blodprop, og hun er 5 år yngre end mig, så det har været sådan rimelig voldsomt at se hende havne på hospitalet og være indlagt der. Så det har i hvert fald gjort, at jeg ikke måske har lyst til at fortsætte med det i hvert fald. Så jeg har været stoppet med det. Og når nu du hører sådan en ny forskning her, ligefrem 3 gange så stor risiko for at lykkes med at begå selvmord for kvinder, der tager p-piller, hvad tænker du så? Jeg tænker, det er i hvert fald ikke en udvikling, som jeg har lyst til at være en del af statistikken af, og jeg synes, det er rigtig skræmmende, at det har så voldsom en effekt på folk, eller på i hvert fald på unge piger. Og ved siden af dig står en Katrine, som i øvrigt også er pædagogstuderende, ligesom dig, Sofie. Hvad tænker du, Anne-Katrine, ved de her nyheder? Jeg synes da også, det, som Anne siger, det er da også voldsomt. Altså, det er ikke noget, man ligefrem har hørt om. Så for mig er det da en rimelig voldsom nyhed at få at vide, at det der... Ja. Kunne det få dig til at overveje at droppe dem? Helt klart. Altså, pt. Så er jeg da også i en udredningsproces med min egen læge omkring andre forhold, der kan gøre, at jeg måske dropper p-pillerne. Så har du mærket på egen krop, at p-piller, altså man rent faktisk kan mærke på kroppen, at der sker en ændring, når man tager dem? Jamen både og. Altså igen, det er lidt sådan en, for mit eget vedkommende, en udredningsproces lige nu, hvor min læge måske er inde og vurderer, om mine p-piller gør, den generation, eller hvad det hedder, gør, at jeg får de fysiske hæmninger, eller hvad skal man sige, på egen krop. Så det er da klart noget, der gør, at man overvejer, om det lige er p-piller, der er løsningen. Sofie, er det noget, du mærker på egen krop, eller mærket, for nu har du droppet p-pillerne? Det er efterhånden mange år siden, så jeg har lidt svært ved sådan at hente mine egne følelser tilbage fra dengang, men jeg tænker helt sikkert, at det er ikke noget, jeg har lyst til at påbegynde igen i hvert fald. Det er helt sikkert. Og Anne, har du mærket noget på egen krop? Nej, ikke endnu. Nej, jeg har kun hørt det fra flere veninder, at de har været meget påvirket af det. Både overvægt, at der er nogen, der er taget på, at der simpelthen ikke kunne komme af med kiloene igen, og nogen, der har haft voldsomme humørsvingninger også. Ja. Tak skal I have alle 3. Ja, Sex og Samfund rådgiver dagligt unge mellem 15 og 25 år om lige præcis brugen af prævention gennem det, der hedder Sexlinjen. Og derfor så har vi national projektleder fra organisationen, Jeppe Hall, med. Velkommen til, og tak fordi du er her. Noget af det, som nu hører vi de her 3 kvinder tale om deres erfaring med p-piller, og vi har set det her forskningsprojekt, som altså vi konkluderer, at der er en sammenhæng mellem, at hvis man tager p-piller, er der en øget risiko for depression. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, fordi I sidder så med brugerne. Er det noget, I kan genkende, at
at unge ringer ind og viser tegn på det, som forskning her også siger? Ja, det sker. Vi har unge igennem, som har tegn, altså beretter om humørforandringer, mulig depressive tanker, eller jeg synes ikke, vi oplever så meget endnu snak omkring, selvmordstanker. Men vi oplever jo i højere grad også kvinder, som er bekymrede for graviditet, kan man sige. Så det er jo et valg mellem pest eller kolera et eller andet sted henne. Men dem vi oplever, der opfordrer vi jo altid til, at de skal huske at snakke med egen læge omkring det, de oplever, for at vurdere, om den præventionsbrug, de har, er den rigtige for dem. Men hvad er dit bedste råd? Hvordan hjælper man kvinder, eller unge kvinder, eller piger til at finde den bedste præventionsform lige nu? Jamen, det bedste råd er rent faktisk at beslutte dig for, hvor sikkert du gerne vil have den være. Hvor nemt skal den være for dig at bruge, og om du vil have hormon eller ej. Og så start derfra, og så må du prøve dig frem. Når du ikke har prøvet en præventionsform før, så gå i gang med at prøve den, og så læg mærke til, hvordan fungerer den for dig. Hvad sker der med dig, mens du bruger den? Er den nem at bruge? Hvis du bruger hormoner, hvad sker der i din krop? Hvad kan du mærke? Hvis du bliver meget ked af det, hvis du bliver meget humørsvingende, eller der sker nogle andre ting med dig, så må du jo så genoverveje, om den præventionsform er det rigtige for dig. Der er jo ingen, der siger, at du skal fortsætte på den samme præventionsform, bare at du har bestemt dig for at prøve den af. Men så kunne jeg godt tænke mig, fordi når man så læser om det her studie, som vi jo så har hørt om i løbet af dagen, det danske studie af 475.000 kvinder, der gennem godt og vel 8 år er blevet fulgt, så kan man også læse, jamen amerikanske forskningsprojekter viser den modsatte sammenhæng. Og det vil sige, at de praktiserende læger er i en situation, hvor de skal rådgive, som vi også hørte kvinderne her før, rådgive om forhold imod p-piller, men hvor forskningen tilsyneladende, i hvert fald ifølge praktiserende læger, peger lidt i begge retninger. Det virker som om, det kan blive ret svært at navigere i det her. Ja, nu kan man sige, at det nye forskningsfund er kommet ud i dag, ikke? Og der er vi nødt til at sige, at vi skal have tid til at studere det, og finde ud af, hvad er det for nogle af fundene, vi skal arbejde videre med i forhold til den information, kvinder skal have, den information, lægerne skal have og skal give videre. Og hvad betyder det for, hvordan man skal anbefale de forskellige former for prævention. Men det er vigtigt at kigge på også, at de amerikanske studier er måske skruet sammen på en anden måde end det danske studie. Danmark har jo en meget høj profil på den her type studier, fordi vi har den danske registerforskning, som gør, at det er helt unikt i stand til at lave den slags undersøgelser. De har en meget høj validitet, det her fund. Så skal vi også huske, at de kvinder, vi snakker om, der får den her bivirkning, det er en lille gruppe ud af en meget stor gruppe, og resten af gruppen oplever ikke de her bivirkninger, for dem fungerer præventionsformen jo godt. Det sagde Lidegaard også selv. Jeppe Hald, nu bliver vi simpelthen så forvirret alle os kvinder, fordi dengang jeg var ung og startede med at tage p-piller, der fik man at vide, at det handlede om kvalme. Så kom der noget med blodpropper senere, og nu altså øget risiko for, hvis man er lidt sprød i forvejen og inde med at kunne begå selvmord. Hvis du stod og var mor, det er du så ikke. Undskyld, Jeppe Hald, men hvad vil du... Hvis du skulle råde unge i dag i virkeligheden, du siger det der med, at man skal afveje, at man til hormoner og så videre, men hvad vil dit ærlige råd være til en 15-årig lige nu? Mit ærlige råd vil være, at du skal vælge det, som du føler dig tryg i, og det, du tror vil fungere godt for dig. Hvis du vælger at starte op på hormonbehandling, så vær opmærksom på, hvordan du har det. Tro ikke, at det bare er en vitaminpille, du tager. Den gør noget ved din krop. Sæt dig eventuelt ind i det, og sker der et eller andet med dig, så gå til lægen og sig, jeg vil ikke bruge det her, alligevel kan vi finde noget andet. Jeppe Hald, tusind tak, fordi du vil bruge lidt fredag eftermiddag på at lægge teksten lidt ud omkring det her med p-piller.